Sundhedsstyrelsen anbefaler gravide kvinder at følge de officielle kostråd. Men er det egentlig en god idé, eller er det elendig råd at give til en gravid kvinde, der har et voksende foster inde i maven? Jeg vil i den her præsentation gennemgå fejl og mangler ved de officielle kostråd til gravide kvinder, samt give et meget nyt og tiltrængt perspektiv til kost og ernæring til netop gravide, så vi som kvinder kan få nydelsesfulde graviditeter, samtidig med at vi skaber virkelig stærke og sunde individer. Det første kostråd lyder: spis planterigt, varieret og ikke for meget. Og allerede her ser vi en kæmpe mangel på viden, fordi der ikke er noget fokus på kvalitet af den næring, man indtager. Intet sted snakker Sundhedsstyrelsen, Fødevarestyrelsen eller offentlige jordmødre om vigtigheden af at spise økologisk. Her vil jeg starte, inden vi går videre til alt det andet, der kommer til at blive sagt. Alt, hvad du indtager som gravid, skal være økologisk og gerne biodynamisk, hvis du kan få fat i det. Og så har vi den på plads, så behøver jeg ikke sige det ved alle de andre punkter, fordi det er noget, I hele tiden har for øje nu, at kvaliteten er nøglen. Hvis den næring, babyen får gennem navlestrengen er fyldt med giftstoffer, så kommer det altså også til at komme ind til fosteret, fordi der er ikke en barriere, der kommer til at beskytte fosteret. Og det har altså vist sig, at der endda findes PFAS i navlestrengen. Og det er enormt skræmmende, fordi det viser bare, at alle de giftstoffer, vi møder i vores moderne verden, det er altså nogen, der kommer ind til de voksne fostre, vi har nede i maven. Der er blandt andet også lavet studier med mus, hvor man kunne se, at når mormusen blev påvirket af pesticider, så gik det altså ned og påvirkede morens fostre. Så de endte med at have forskellige skavanker, når de blev født, og forskellige fysiske belastninger. Vi ser også en tendens til flere og flere børn, der har autisme og ADHD. Og det er interessant at se, at i takt med stigningen af brugen af pesticider, så er der altså også sket en kæmpe stigning af børn med autisme og ADHD. Det er ikke tilfældigt. Vi bliver forledt til at tro, at det er ligegyldigt, hvilken kvalitet det mad, du indtager er, hvis bare du spiser planterigt, og hvis bare du spiser varieret. Du skal ikke bare spise varieret, du skal spise kvalitetsmad. I den verden, vi lever i dag, er det uundgåeligt at indtage pesticider den ene eller den anden vej. Uanset om du vælger økologisk eller biodynamisk, så er der bare så mange giftstoffer rundt omkring os. Men det vigtigste, du kan gøre, det er selvfølgelig at sætte fokus på, at alt, hvad du bevidst indtager, det har du valgt, enten er økologisk eller biodynamisk og af reneste kvalitet, så du ikke påfører yderligere påvirkning af de her giftstoffer. Og nu kommer vi videre til det andet kostråd, der hedder spis frugt og mange grøntsager. Og det her, det er et meget interessant emne, fordi frugt, ja, virkelig godt for os, virkelig godt under graviditeten, også fordi vi får en masse antioxidanter, vi får en masse vitaminer og mineraler, og vi får fibre, der kan hjælpe med at bevæge ting igennem vores fordøjelsessystem. Frugt, det indeholder også bare en masse struktureret vand, så det er også gavnligt at indtage under graviditeten, så vi sørger for, at vi er hydreret nok, og ikke kommer til at mangle væske i vores system. Grøntsager er selvfølgelig også virkelig gavnligt, fordi det har vitaminer og mineraler, og så har det fibre. Men det, der er anderledes fra grøntsager og frugter, det er, at grøntsager de har det, der hedder antinæringsstoffer. Og antinæringsstoffer, det er en forsvarsmekanisme, der beskytter planten mod virus, bakterier og os mennesker. Og det antinæringsstofferne gør, det er, at de reducerer eller stopper helt optagelsen af næringen fra planten. Som I kan se her, så har jeg kortlagt de forskellige antinæringsstoffer, der findes, og hvilken effekt det har på kroppen. Og inden du begynder at blive bange, så skal du ikke føle, at det lige pludselig er helt vildt farligt at spise grøntsager. Fordi det er det ikke. Som sagt er der rigtig mange gavnlige ting ved at spise grøntsager. Det er også en nydelsesting. Og et element, du kan bruge til netop at kunne bevæge ting igennem dit fordøjelsessystem. Så grøntsager er rigtig gavnligt, men ikke på den måde, som vi bliver fortalt, at vi bare skal spise grøntsager. Du skal ikke spise rå grøntsager i stridestrømmen, og især ikke, når du er gravid. Når du er gravid, vil du gerne støtte din fordøjelse til bedst muligt at kunne optage den næring, du får gennem den mad, du indtager. Og det er derfor, at du kan gøre ting som at stege, du kan koge, du kan blanchere, du kan dampe, du kan fermentere eller sylte de grøntsager, du gerne vil spise. Hvis du for eksempel fermenterer eller sylter dine grøntsager, så får du også en ekstra bonus i form af de her probiotika og en masse gode, gavnlige bakterier, som kan hjælpe dit fordøjelsessystem. Så det er vigtigt for mig at sige, at grøntsager er ikke farligt, men grøntsager er heller ikke det, du skal sætte din lid til. Du skal vide, hvordan du kan forberede grøntsagerne, så du bedst muligt kan optage deres næring. Og så skal du vide, at det ikke kun er dem, du får næring fra. Det er en biting. Så man kan sige, at her mangler der virkelig nogle nuancer i måden, hvorpå man snakker til gravide på. Du skal ikke bare spise mange grøntsager, du skal spise ordentligt forberedte grøntsager. Og ja, en rigtig god idé at spise rigtig meget frugt. Det er både lækkert, det giver dig struktureret vand, og det hjælper også din fordøjelse.
En ting, der hjalp mig rigtig meget under min graviditet, det var at inkorporere de her mørkegrønne bladgrøntsager. Og det er også det, de anbefaler, at du spiser, for at du får et ekstra indtag af blandt andet folat. De mørkegrønne bladgrøntsager, de har en masse vitaminer og mineraler, ligesom en masse andet, men igen handler det om, hvor meget du optager. Og det er altså forskelligt fra person til person, i forhold til, hvor godt dit fordøjelsessystem fungerer. Men det, de her mørkegrønne bladgrøntsager hjalp mig med, det var virkelig mit fordøjelsessystem. Fordi når du bliver gravid, så kan det godt blive ekstra svært at fordøje ting, fordi at du selvfølgelig har en masse andre funktioner, der sætter ind, fordi du skal prøve at få det her voksne foster til at trives og selvfølgelig blive stort og udvikle alle de ting, de skal udvikle. Så nogle af dine egne funktioner, de kan godt gå lidt i baggrunden, men det her, hvor du kan støtte din fordøjelse ved blandt andet at inkorporere ting som rucola, det var noget, der virkelig hjalp min fordøjelse. Og nu kommer vi til tredje kostråd, som jeg har glædet mig enormt meget til at snakke om. Og det er at spise mindre kød og vælg bælgprodukter og fisk. Her er der virkelig nogle mangler i den viden, man prøver at give gravide kvinder. Fordi det her med at skulle spise mindre kød, det er altså ikke et biologisk fokus i forhold til, hvad den gravide har brug for at kunne have et voksne foster, der trives inde i maven. Det er altså et rent klimafokus, man snakker om her. Og så er der nogle andre ting, der spiller ind, hvilket vi kommer ind på. Men grundlæggende er der et stort klimafokus, som de også skriver ved de officielle kostråd, skriver de, spis sundt for dig og for klimaet. Så her skal man bare huske på, at de her kostråd er ikke lavet 100% for at tilgodese den gravide kvindes behov. Det er enormt vigtigt, at vi især som gravide kvinder spiser masser af kød. Du skal lade være med at sætte din lid til bælgfrugter, fordi det har overhovedet ikke den samme bioanvendelighed, som kød det har. For lige kort at fortælle om, hvorfor protein det er vigtigt under en graviditet, så er det altså for babyens vækst, men også for morens velbefindende. Kød er, som jeg lige nævnte, det allermest biotilgængelige, vi kan spise for at optage protein. Det har vist sig, at hvis man får nok protein under sin graviditet, så har man langt lavere risiko for præeklampsi, for tidlig fødsel og en højere sandsynlighed for en sund fødselsvægt. Udover det, så er protein også bare mega vigtigt for, at man får langt mindre kvalme. Og vi ser jo flere og flere kvinder i dag, der har så voldsom kvalme under deres graviditet, at de nærmest ikke kan få noget mad indenbords. Og derfor er det vigtigt ikke bare at spise protein under sin graviditet, men altså også at forberede sig allerede nu, hvis du gerne vil være gravid, ved at spise en proteinholdig kost. Fordi så betyder det, at når du bliver gravid, så får du langt mindre kvalme. Og jeg vil gerne gå lidt mere i dybden med, hvorfor det er vigtigt at kigge på det her med bioanvendeligheden, og hvor forskelligt det er fra at spise bælgfrugter og at spise kød. Fordi hvis vi kigger på en ting som f.eks. kidneybønner, så optager du 9 gram protein per 140 gram kidneybønner. Ved kød optager du 30 gram protein per 140 gram kød. Det vil sige, at der er altså en kæmpe forskel. Og der er ikke nogen, der synes, det er sjovt at skulle spise 3 gange så mange kidneybønner hver dag, for at kunne få den samme mængde protein, som man kan få fra kød. Så den første grund til, hvorfor de anbefaler, at vi ikke skal spise kød, især heller ikke under en graviditet, det er på grund af klimaet. Men den anden grund er altså også, fordi der er en kæmpe frygt for det mættede fedt. Men mættet fedt er ikke farligt, og det er enormt essentielt under en graviditet. Mættet fedt det bruges til energi til kroppen, cellekommunikation, byggesten for cellemembraner, hormonsystemet, immunsystemet og at bygge dit fosters nervesystem og hjerne. Uden nok mættet fedt er det altså ikke muligt at kunne opnå de her funktioner. Og hvis man tager mættet fedt fra græsfodrede dyr, så indeholder de altså rige mængder af vitamin A, D og K, som også er enormt essentielle til et voksne foster. Og så vil den smarte person måske sige, at du kan sagtens få alle vitaminer og mineraler fra grøntsager. Men det passer altså ikke. For lige at kunne forklare, hvorfor det er tilfældet, så vil jeg gerne tage fat i beta-karoten. Beta-karoten er det, vi finder i blandt andet gulerødder og søde kartofler og andre grøntsager. Og det er det, der hedder forstadiet til vitamin A. Det vil sige, for at kunne optage vitamin A fra en ting som gulerødder, så skal vi konvertere beta-karoten til retinol, som også er et andet navn for vitamin A. Men det, der er problemet med det her, det er, at der er en konverteringsproces, hvor vi mennesker kun kan konvertere ca. 8,3% beta-karoten til retinol. Og det er altså kun gældende for nogle specifikke personer, alt efter hvor meget fedt du ellers indtager i din kost, og alt efter hvordan dine kropssystemer ellers fungerer. Hvis vi derimod tager animalske fødevarer som æg, som lever, som torskelever, så indeholder de alle sammen den aktive form af vitamin A. Det betyder, at vi optager ca. 70-90% vitamin A direkte fra den her mad. Der er ikke nogen konverteringsproces, fordi dyret har konverteret det, den har spist, til vitamin A for os. Og så kunne der komme hele frygten i forhold til det her med vitamin A, og vi må ikke få for meget vitamin A, vi skal ikke spise lever.
Men det der er med vitamin A fra hele fødevarer, det er, at din krop ved godt, hvad den skal gøre med det. Du kan optage den vitamin A fra den hele fødevare, som du har brug for, og resten bliver tisset eller skidt ud. Der hvor det bliver et problem er, når du indtager isoleret vitamin A fra syntetiske tilskud. Det er ikke særlig smart, fordi det ved din krop ikke, hvad den skal gøre med. Så du skal ikke spise mindre kød, du skal spise masser af kød, mindre bælgfrugter, og så skal du spise mættet fedt fra græsfodrede dyr, der er enten økologiske eller biodynamiske. Jeg vil ikke anbefale nogen at indtage mættet fedt fra konventionelle dyr, fordi de er fyldt med antibiotika, pesticidfoder, de lever under virkelig unaturlige forhold, og så er de generelt bare nogle rimelig usunde dyr. Og for lige kort at færdiggøre den her med bælgfrugter, så er der igen ikke noget galt med bælgfrugter. Du kan sagtens spise det, også selvom du er gravid. Men igen handler det om, hvordan du forbereder dine bælgfrugter, så det bliver lettest optagelige. Plus, det er altså ikke der, du skal sætte dit fokus på at indtage protein fra. Det skal være en biting og en nydelsesfuld ting, som du inkorporerer i din kost, for måske at få nogle ekstra fibre. Men det skal ikke være det, der giver dig protein under din graviditet. Det skal være fra animalske fødevarer. Så de er virkelig sjove, de her kostråd, fordi de fortæller så meget, der ikke passer. En af de ting, de til gengæld snakker om, som jeg er enig i, det er det her med, at du skal lade være med at spise pålæg, der er fyldt med en masse tilsætningsstoffer, fordi tilsætningsstoffer generelt bare ikke er særlig gavnligt at indtage, og især ikke, når du er gravid og er ved at give næring til dit foster. Hvis du for eksempel vil spise noget som pølser, så vælg pølser, der har minimale mængder tilsætningsstoffer i sig. Det er gerne pølser, som er lavet med havsalt i stedet for bordsalt. Så det er sådan nogle små finjusteringer, du selv kan lave i din kost. Og så kommer vi til den sidste søjle i det her kostråd, som hedder spis mere fisk. Der er nogle virkelig vigtige nuanceringer, der mangler her, fordi fisk er ikke bare fisk. Det du virkelig skal undgå, når det kommer til fisk, det er opdrættet fisk, og det er altså både konventionelle og økologiske fisk. Jeg vil anbefale dig at få fat i vildtfanget fisk. Spis masser af små fede fisk, som ansjoser, sardiner, whitebait, og rigtig gerne med benene, så du får en masse vitaminer og mineraler fra de her knogler. Du kan både få de her små fede fisk på glas eller på dåse. Der er det selvfølgelig smartest at vælge de her fisk, som du kan købe på glas, og så kan du vælge det i en økologisk olie, hvis du er rigtig ekstra, men du kan også godt købe dem, hvor de bare er en almindelig olivenolie. Uanset hvad, så er det rigtig gavnligt at spise de her små fede fisk, i stedet for at spise de lidt større fisk. Fordi som man også får at vide i de officielle kostråd, så er det dumt at spise de store rovfisk, og især de store fede fisk, fordi de ligger øverst i fødekæden, det vil sige, at de spiser alle de andre fisk, det vil sige, at alle de tungmetaller, som de små fisk har spist, de akkumulerer sig altså i de store fisk, hvilket betyder, at du får rigtig høje mængder tungmetaller, hvis du for eksempel spiser for meget tun under din graviditet. Og det er også noget, Sundhedsstyrelsen blandt andet er opmærksom på at fortælle gravide kvinder, at de skal spise mindre tun, og det er jeg helt enig i. Men som sagt, så er det ikke bare ligegyldigt, hvilken slags fisk du spiser. Det jeg vil anbefale dig er at finde en fiskeæg, og så gerne finde nogen, der enten er med et lavt indhold af salt, selvom de tit bliver konserveret i salt, og ellers så skal du skylle dem i noget rent vand, inden du spiser dem, så du ikke indtager for meget af den her bordsalt. Fiskeæg er rige på vitamin A, D og K2, og så er de fyldt med zink og jod og den mega vigtige hjerneopbyggende DHA. Et nyligt studie viser faktisk, at 1 spiseske fiskeæg, det indeholder 17.000 IU vitamin D. Så du kan altså få et virkelig højt vitamin D-niveau indtag gennem at spise fiskeæg. Du behøver ikke at tage syntetiske tilskud, du kan bruge maden og kosten i stedet for. Og så kan vi kigge lidt rundt i verden på folk, som faktisk har spist fiskeæg, fordi de havde en intuitiv viden. Og det er folk som eskimoerne. Eskimoerne, de spiste fiskeæg fra laks året rundt. Og så tørrede de det om sommeren, så deres gravide kvinder og mænd kunne spise fiskeæggene om vinteren. De vidste, at de skulle gemme fiskeæggene for at kunne blive ved med at indtage nok vitamin D, især om vinteren, når der ikke er særlig højt vitamin D-niveau indtaget fra solen. En sidste ting, jeg vil anbefale, er at spise muslinger og østers. Østers, det er den største kilde til zinkoptag gennem kost. Så det vil jeg virkelig inkorporere som gravid, og hvis du er bange for at spise det råt, så steg det på en måde, så du føler dig tryg ved at spise det. Og så når vi til det 4. kostråd, der hedder spis mad med fuldkorn. Og det her det er et interessant kostråd, fordi fuldkorn er overhovedet ikke noget, jeg vil anbefale. Nu har I fået fortalt lidt om, hvad de her antinæringsstoffer er, og fuldkorn indeholder altså rigtig mange antinæringsstoffer. De har blandt andet det, der hedder fytinsyre, som er noget af det, der forhindrer mineraloptagelse. Og så har de altså også det, der hedder lektiner, som hvis man tænker på gluten, er det, der kan være med til at skade tarmen.
og som også i slemme tilfælde kan bidrage til autoimmune sygdomme. Så kort sagt er grunden til, hvorfor jeg ikke anbefaler fuldkorn under graviditet, det er fordi, at du skal gøre det lettest muligt for din krop at optage næringsstofferne. Og det kan du også ikke, hvis der er for mange antinæringsstoffer i. Et andet aspekt af det er altså også, hvis man tager en ting som de hvide ris, som man selvfølgelig skal minimere under graviditeten, fordi det indeholder rigtig meget arsen, så er hvide ris altså stadigvæk bedre at indtage end de her brune ris, fordi de brune ris indeholder dobbelt så meget arsen. Så hvis du er gravid og gerne vil minimere indtaget af det her arsen, så er det faktisk bedre at spise de hvide ris end de brune ris. Også selvom det lyder fint, at du spiser en slags fuldkornsris. Og hvis du tager en ting som pasta, så vil jeg anbefale at vælge glutenfri pasta. Selvfølgelig vælg nogen, der ikke er lavet på ris. Og ellers hvis du skal spise pasta, så vælg den originale hvide pasta. Og så bare sørg for at spise det knap så ofte. Igen er det noget, der bidrager med kulhydrater blandt andet, så det giver din krop noget energi. Men det er ikke der, du skal have din næring fra. Så det er mere sådan en nydelsesting, du kan indtage, når du er gravid. I forhold til brød, så vil jeg anbefale dig at undgå alt hvidt brød og vælge surdejsbrød, hvis du endelig skal spise noget brød en gang imellem. Det der med surdejsbagværk, det er, at det har et meget højere næringsindhold. Du får en mindre chance for at få det her blodsukker spike. Det indeholder mindre mængder gluten, fordi at de her bakterier og enzymer i brødet, det forfordøjer brødet for dig. Så det vil sige, at det er altså lettere at fordøje et surdejsbrød, end det er at fordøje et hvidt brød. Og du får meget mere næring ud af at spise surdejsbagværk end det hvide. Og her har jeg bare opstillet nogle forskellige meltyper, du kan vælge, som er glutenfri. Der er havremel, der er kokosfibermel, der er boghvedemel, der er quinoa-mel. Der findes en masse alternativer til den her traditionelle hvide mel, og der findes også alternativer til den her fuldkornsmel, som de anbefaler, man bruger. Hvis du virkelig vil gøre noget godt for dig selv og dine tarme, så skal du prøve at finde de ældre kornsorter, som f.eks. kamut, enkorn, ølandshvede og emmermel. Og mange af de her findes også i fuldkornsform, men du kan altså male det selv, og male det så fint, at det bliver til en meget fin hvid slags mel. 5. kostråd er vælg planteolier og mager mejeriprodukter. Og det her det er virkelig et elendigt råd at følge, hvis du er gravid, eller hvis du gerne vil være gravid. Fedt, især fedt gennem mejeriprodukter, det er essentielt for opbygningen af dit voksne foster. Fosteret bruger fedt til hjernens udvikling, til nerveceller og neurologisk udvikling, til vækst og generel sundhed. Og så er det altså også en ting, der støtter kvindens velbefindende under graviditeten. Og grunden til, at man anbefaler gravide kvinder at spise magre fedtprodukter, det er altså fordi, der er den her frygt for kolesterol og for fedt. Men fedt er som sagt essentielt. Sundhedsstyrelsen anbefaler gravide kvinder ikke at indtage særlig meget fedt. Det er altså meget misvisende og skræmmende i min optik. Hvis vi kigger på stammegrupper rundt omkring i verden, så var det altså de grupper, der indtog fuldfede mejeriprodukter, der fik færre spontanaborter, færre svære graviditeter, færre komplikationer under graviditet og under fødslen, og generelt sundere børn. Og det er altså på grund af en person som Weston A. Price, at vi har fundet ud af de her opdagelser, fordi han var en tandlæge, der rejste rundt omkring i verden og oplevede forskellige stammegruppers måder at leve på, især hvilken kost de spiste, og hvordan det påvirkede deres tænder, hvordan det påvirkede deres velbefindende, og hvordan det påvirkede børnene og gravide kvinder. Deres gravide kvinder fik en helt anden kost, end vi ser især i vores moderne verden i dag, men også den moderne verden, der var på det tidspunkt. Og der kunne man altså sammenligne, at de her stammegruppers kvinder, de havde langt færre komplikationer, både under graviditet, men også under fødslen. Udover det, så fik de nogle børn, der var virkelig robuste og meget sundere, end hvad man så i den industrielle verden. Så nu ved du, at du, eller en gravid kvinde, du kender, skal spise masser af fedt. Du skal ikke spise ost, der har en fedtprocent på under 13-14%. Du skal spise fuldfede mejeriprodukter. Og så skal du gerne begynde at spise råmælksprodukter, fordi de er meget lettere for din krop at fordøje. Og det skal igen ikke være råmælksprodukter fra køer eller andre dyr, som har levet under konventionelle vilkår. Det skal være råmælksprodukter fra dyr, der er økologiske og rigtig gerne biodynamiske, og som har været græsfodret for at få den allerhøjeste næringsværdi. Og så kommer vi til hele det her aspekt, der handler om, at man skal vælge planteolier, hvilket jeg langt fra vil anbefale. Planteolier, det er fyldt med kemiske biprodukter. Planteolierne er voldsomt oxideret, og så er de ultraforarbejdet. Det er ikke noget, du ønsker at få ind i din krop, især ikke som gravid kvinde, og især ikke i den mængde, som vi moderne mennesker gør det i dag. Du kan se her nogle sundhedsrisici ved at indtage for mange planteolier. Der er selvfølgelig andre ting i folks liv, som kan bidrage til nogle af de her samme sygdomme, men frøolier er virkelig ikke noget, du har lyst til at indtage, som er opvarmet. Det kommer til at påvirke din omega-3 omega-6 balance rigtig dårligt, hvis du kommer til at spise alt for mange planteolier.
Og så sidder du måske og tænker sådan, nej, nu er frøolie også ondt, og jeg må aldrig nogensinde spise olivenolie, eller solsikkeolie, eller rapsolie, eller noget som helst. Det er ikke det, jeg siger. Jeg er her ikke for at fylde dig med frygt. Jeg er her for at informere dig om, hvordan du kan indtage frøolier, uden at det ødelægger dit kropslige system. Den måde, du skal indtage frøolier på, er uopvarmet. Du skal indtage koldpresset, uopvarmet olier. Så det er olier, når du nyder den over din tomatsalat, eller din normale salat, eller hvordan du end vil nyde en olie rå. Når du får olien på den her måde, er den altså ikke lige så skadelig, som når du opvarmer den. Og du kan på samme tid faktisk få noget godt fra olien. Så her kommer jeg lige igen med mine meget kontroversielle holdninger. Steg dit kød, steg dine grøntsager, steg alt i smør, kokosolie, ghee, svinefedt, oksetal, animalske produkter eller kokosolie, som er noget, der kan tåle at blive opvarmet til høje temperaturer. Lad være med at stege dit kød i olivenolie, eller i rapsolie, eller i solsikkeolie for den sags skyld. Og prøv også at vælge mad, som ikke indeholder en masse af de her olier. Vi ser altså rigtig mange ultraforarbejdede produkter, der indeholder rapsolie eller solsikkeolie, fordi det bare er billigere at producere. Det er billigere at putte i produkterne, og derfor vælger de det frem for smør. Men det er altså ikke det sundere valg. 6. kostråd siger, spis mindre af det søde, salte og fede. Og her mangler der igen nogle nuanceringer og nogle detaljeringer af, hvad man helt præcis mener med, at man skal spise mindre sødt, mindre fedt og mindre salt. Hvis vi tager det første eksempel, det viste os her på blanketten, så står der slik. Det skal man undgå at spise mindre af. Og igen mangler der her nogle nuanceringer, fordi selvfølgelig, hvis du spiser økologisk slik, der er lavet på honning eller på ahornsirup, så er det en anden kaliber, end hvis du spiser en Haribo slikpose, der er fyldt med alle mulige tilsætningsstoffer og raffineret sukker. For ikke at snakke om, at det overhovedet ikke er økologiske ingredienser, så den gelatine, du får igennem Haribo-slikket, det er fra en konventionel gris, som er blevet fyldt med antibiotika, som har fået pesticidfoder og det vi snakkede om tidligere. Så der er jeg enig i, at slik som Haribo, undgå det. Hvis du kan lave dit eget slik, eller hvis du kan finde økologisk slik, som er med rene ingredienser, så vil jeg vælge det. Den næste ting, de viser på blanketten, er chokolade. Og igen er der forskel på, hvilken slags chokolade du indtager. Hvis du spiser Marabou, som er fyldt med sojalicitin, som er fyldt med ikke-økologiske ingredienser, og som er fyldt igen med raffineret sukker, så er det klart, at så sætter du ikke dig selv op til et særligt godt slutresultat. Og der er nogen, der siger, at det er lige meget, hvis du craver chokolade, når du er gravid, så skal du bare spise Marabou. Hvor det er jeg overhovedet ikke enig i, fordi det handler virkelig om at være meget nøgtern med, hvad man spiser under graviditeten, for at sikre sig, at ens baby får de næringsstoffer, det skal have. Og det kan du ikke få, hvis du fylder dig selv med Marabou-chokolade. Det du skal kigge på, når du er gravid, især med dine cravings, det er, hvad fortæller det mig, at jeg craver chokolade? Er det måske fedt, jeg craver? Eller er det magnesium? Så hvis du vælger en chokolade, der er ren chokolade, og gerne de 85% eller mere, som kun er fyldt med, det kan være havsalt, det kan også være, at der er rørsukker i, eller kokosblomstsukker, som man kan finde i nogle mærker, så er det virkelig fint at spise det, når man er gravid. Selvfølgelig skal du ikke spise for høje mængder, fordi igen så kommer du til at få meget koffein ind, når du spiser chokoladen, så det kan også godt påvirke dit foster, men det er ikke farligt på samme måde, som når du spiser en Marabou-chokolade, der er fyldt med sojalicitin. Så det du skal fokusere på, det er at vælge chokolade uden sojalicitin som minimum. Næste step, gerne vælge chokolade, der er fyldt med enten kokosblomstsukker eller rørsukker. Den sidste ting, jeg vil tage fat i den her omgang på blanketten, det er chips. Og selvfølgelig kan man godt crave chips, når man er gravid, ligesom man kan crave det, når man ikke er gravid. Og hvad craver du så egentlig? Du craver fedt. Men det der er problemet med chips, det er, at de er stegt og lavet i, you guessed it, frøolier. Udover det så er chips fyldt med en masse salt, som ikke bare er havsalt oftest. Det er bordsalt, og det er ikke noget, jeg anbefaler dig at indtage som gravid. Så nej, du skal ikke vælge konventionelle chips. Du skal ikke vælge ikke-økologiske chips. Hvis du skal vælge nogen, så vælg de økologiske. Det er altså ikke særlig muligt i Danmark i hvert fald at finde chips, der er lavet på ting som kokosolie, eller lavet på avocadoolie, eller lavet på det, der hedder oksetal. Du kan lave det selv, og det er virkelig lækkert. Det er jo det, McDonald's i sin tid lavede deres pomfritter med blandt andet. De stegte i oksetal. Og det giver altså den samme crisp, men du påvirker ikke din krop negativt. Man kan sige, at McDonald's dengang, de brugte selvfølgelig ikke økologisk græsfodret oksefedt. Men princippet er det samme. Så hvis du er gravid, så lav din egen chips.
Det er ikke særlig omfattende. Du kan sagtens lave dem selv, og det går rimelig hurtigt. Og så undgår du alle de negative konsekvenser, der er ved at spise chips fra Kims. Så der kan man sige, at jeg til dels er enig med Sundhedsstyrelsen i, at man skal spise mindre af det søde, salte og fede, men det er ikke på den måde, de mener det. Fordi med alt mad er der så stor forskel på, hvilken slags mad man spiser, og hvordan man spiser maden. Chips er ikke dårligt, hvis du laver det selv. En burger er heller ikke dårligt, hvis du laver den selv med surdagsbrød og græsfodret kød og råmælksost inde i midten. Men den er dårlig, hvis du køber den fra McDonald's. Så igen handler det om nuanceringer og bevidste valg. Når man bliver gravid, så får man cravings til alt muligt lækkert. Man craver is, man craver chips, man craver chokolade, man craver måske random ting som æg, eller som mælk, eller en grøntsag som en gulerod. Og det er vigtigt at lytte til de her cravings. Men man skal kunne forstå, hvor de stammer fra. Fordi det der er med sødt og salt og fedt, det er, at du kan få dem alle sammen fra hele fødevaren. Du kan få det gennem råmælk, kød med fedtkant, bacon, stegt flæsk eller flæskesteg sandwich. Du kan få det gennem råmælksmør eller normal smør. Du kan få det gennem græsfodret æg. Og du kan få det gennem dadler med smør og havsalt. Det er rimelig nemt at kunne tilfredsstille den her craving efter det søde og salte og fede, hvis du vælger at få det gennem hele fødevaren. Og så ved du, at du på samme tid giver en masse næring til dig selv og til dit barn. En sidste note i forhold til det her med salten. Smid din bordsalt ud, den vil jeg overhovedet ikke anbefale, men erstat den med Himalaya-salt eller god kvalitets havsalt. Salt er enormt vigtigt. Det bidrager med essentielle mineraler, det blodtryksregulerer, det aktiverer nerveceller, hjernefunktion, binyrenes hormonproduktion og så meget mere. Men det der er problemet med bordsalt, det er, at det som oftest er raffineret, og det betyder, at det mister rigtig mange af sine naturlige mineraler. Og så tilsættes der altså også kemikalier i form af blandt andet antiklumpningsmidler, som ferrocyanid og aluminiumsilikater, som i sig selv kan udgøre en stor sundhedsrisiko. Bordsalt indeholder også ofte flere tilsatte stoffer som jod og fluor, som kan medføre bivirkninger for flere personer. Så uraffineret salt er vigtigt for dig, og især også vigtigt, når du er gravid. Men brug din intuition og mærk efter, hvis du smager på salten, og du bare synes, det smager alt for salt, så trænger du nok ikke til så meget salt i din mad. Det handler om at balancere med din egen intuition i forhold til, hvad du mærker, du har brug for. Med hensyn til sukker, så vil jeg vælge uopvarmet honning, ahornsirup eller kokossukker. Det uopvarmede honning er virkelig fint at indtage hver dag, fordi det er antibakterielt, det er fyldt med antioxidanter, det er fyldt med præbiotika, og så er det en kæmpe energibooster, som kan tilføjes til dine madretter. Og det her med, at det er en energibooster, især når du kobler honningen med noget fedt og noget protein. Fordi så kommer der en langsommere optagelse af sukkeret, hvilket også betyder, at du ikke får det her blodsukkerspike. Så det er altså en måde, man kan nuancere, hvordan Sundhedsstyrelsen mener, at man skal spise mindre af det søde, salte og fede. Grundlæggende skal du som gravid fokusere på at få nok næring. Det bør og skal være dit eneste og første fokus. Hvis du så vælger at indtage sukker, så vælg som minimum økologisk sukker, og sørg for, at det bagværk eller den slik, du indtager, ikke er fyldt med en masse fyldstoffer. Og det undgår du blandt andet ved at lave dine produkter selv. Så Sundhedsstyrelsen, der mangler altså nuanceringer til det her 6. kostråd. Du skal ikke bare spise mindre af det søde, salte og fede. Du skal undgå ultraforarbejdet mad, e-numre, oxiderede frøolier, ikke økologisk bagværk eller snacks, kunstigt søde drikkevarer og drikkevarer med tilføjet koffein. Så nåede vi til 7. kostråd, der siger sluk tørsten i vand. Og det er jeg så dels enig i, men som I har hørt mig sige flere gange i løbet af den her præsentation, så er vand ikke bare vand. Vand fra vandhanen er fyldt med rigtig mange kemikalier, tungmetaller, medicinrester og giftstoffer, som du overhovedet ikke har lyst til at få ind i din krop, når du har et voksent foster inde i maven. Du kan se her på billedet, hvad der blandt andet er i et glas vand fra vandhanen. Det er ikke lige umiddelbart noget, man tænker, det skal jeg have ind i min krop. Eller det skal jeg virkelig give til min baby. Så hvad kan du gøre? Du kan drikke renset vand. Du er ikke doomed, fordi at der er det her i vandhanen. Der findes rigtig mange forskellige muligheder at rense sit vand på. Der findes nogle lidt mere high-end muligheder, og så findes der nogle lidt billigere løsninger, men som stadigvæk vil gøre en større forskel, end hvis du bare drak vandet fra vandhanen. En simpel ting, du kan gøre, det er at tilføje de her kulstænger til dit vand. Så at have en vandkaraffel og putte kulstang i, det vil hjælpe med at filtrere lidt af vandet for nogle af giftstofferne, fordi kullet har nogle porøse rum, hvor de trækker giftstoffer til sig. Du kan også vælge at drikke kildevand. Det er en lidt mere high-end løsning, fordi det kræver, at du betaler for en palle kildevand. Du kan vælge at investere i en Daffy-kande af glas med et kulfilter i sig, eller du kan få installeret et grænteranlæg eller et andet kulfilteranlæg til din vandhane. Det jeg ikke vil anbefale er at få installeret et omvendt osmosefilter, fordi det fjerner altså også alle vitaminer og mineraler. Så selvom du tilføjer vitaminer og mineraler igen til dit vand, så er det altså meget smart at vælge en af de andre metoder.
i min optik. Og det bringer os også videre til næste punkt, hvilket er, at du skal tilføje nogle mineraler og nogle antioxidanter til dit rensede vand, så du sørger for at vitalisere det igen. Og det er blandt andet gennem havsalt, Himalaya-salt eller nogle antioxidanter gennem citron, appelsin, lime. Og så er det jo også bare en lækker ting at tilføje til sit glas vand. Udover at slukke tørsten i vand, så vil jeg anbefale at slukke tørsten i bone broth, i råmælk og i kefir. Bone broth indeholder en masse kollagen, aminosyre som glycin, elektrolytter, det er rigt på protein og en masse andre næringsstoffer. Og så er det bare enormt soothing at drikke, når man er gravid. Gennem råmælken får du probiotika, du får enzymer, du får en masse gavnlige fedtstoffer, du får proteiner, du får vitaminer og mineraler. Så det er bare en all-in-one drikkevare, der er virkelig dejlig at drikke, især under graviditeten, fordi du sørger for både at blive hydreret, men også at bidrage med næring til din krop. Og til sidst med den her kefir, så får du enormt meget probiotika. Og det er igen noget, der bidrager til din fordøjelse under en graviditet, hvor fordøjelsen måske kan have lidt sværere ved at være i optimal balance. Så er de officielle kostråd gode eller dårlige for en gravid kvinde at følge? For at opsummere det hele, skal du under din graviditet spise efter din kvindelige biologi, og ikke kun efter dit logiske rationale. Og især ikke efter dit klimarationale. For at skabe et sundt og stærkt barn, skal vi som kvinder virkelig have et stærkt fysisk fundament. Og det får du altså ikke efter min mening ved at følge de officielle kostråd. Du kan ikke videregive næring, du ikke selv har. Dit foster vil i så fald tage fra dine depoter under din graviditet, som kan give flere komplikationer både under graviditeten, men også under fødslen. Så det er vigtigt for mig at sige, at du virkelig skal mærke efter og følge din intuition. Men du skal også have den her information, du har fået i dag med dig, og tage den i betragtning til din nuværende graviditet eller til din fremtidige graviditet. Fordi det vil altså have en påvirkning både på, hvor nydelsesfuld din graviditet bliver, men også på, hvor sundt og stærkt et foster du kommer til at skabe. Så sidder du her efter præsentationen og tænker, wow, jeg har fået meget information, jeg ikke lige helt ved, hvad jeg skal gøre med, eller wow, jeg vil gerne have personlig hjælp af dig, Clara, så har jeg lige nu en åben plads, hvor du kan komme i et forløb med mig, enten før din graviditet eller under din graviditet, og så vil jeg hjælpe dig i forhold til kost, livsstil, nervesystemsregulering med mere. Du kan finde informationen under videoen, og ellers vil jeg bare gerne sige tusind tak, fordi du lyttede med i dag. Jeg glæder mig til, at vi ses i fremtidige videoer, hvor jeg kommer til at snakke om lidt flere kontroversielle ting. Blandt andet bliver temaet for næste video, hvorfor vitamin A gennem rå lever ikke er farligt at spise under en graviditet. Vi ses!